Hvem er det? Vi skal på noget arbejde. Hvem fra dit arbejde skriver til dig klokken 4 om natten? Det var Peter. Okay. Kan vi sove videre? Må jeg se din telefon? Sluk. Mener du det? Ja. Du vil tjekke mine sms'er? Nej. Jeg vil bare vide, hvem der skriver til dig på det her tidspunkt. Det vil jeg ikke have. Hvorfor ikke? Fordi du ser en anden. Hvad? Nej, hey. Hvad sker der? Hvorfor fanden opfører du dig så skyldigt? Jeg ligger og sover, Leonor. Du vækker Johan. Så vis mig den. Nej. Hvorfor ikke? Jamen, fordi det er en principsag. Altså, vi skal stole på hinanden. Det har vi altid sagt. Ja, lige nu stoler jeg ikke på dig. Nå, jamen, det kan du blive nødt til.